velkommen til 2. december. Woohoo! Jeg håber, I er kommet i julestemning. Det er vi i hvert fald. Jeg har julehud på. Ida har julesvætter på. Julesvætter. Og den her video, vi skal lave i dag, det er sådan lidt en jule-challenge. Og jeg glæder mig sindssygt meget til at filme den. Jeg har planlagt den i sygt lang tid, før jeg synes, den kunne være så grineren at lave. Jeg ved ikke, om du ved, hvad vi skal lave nu. Men altså, jeg kan se julekalendere, og jeg er sådan lidt... Jeg har købt to julekalendere, som er de her lågekalendere, man åbner hver dag i december. Mm-hmm. Sjovt nok, haha. Og vi har købt de der ultra-børnenogen. Ja, jeg ved ikke, hvad for en vil du have? Eller Kitty, eller... Okay, så tager jeg da bare den her. Lille McQueen! Der er Rumle. Nej, hvad hedder den? Bumle? Bumle. Som et bumletog. Jeg hedder Bumle, som i et bumletog. Derover har jeg taget luffer med. Oh damn. Ja. Så den her video, den går ud på, at vi på 4 minutter skal åbne så mange låger vi kan i den her lågeblender med luffer på og spise chokoladerne. Vent nu mig lige senere. Nej. Første step. Åbn den fra plastik. Åbn det kalender. Ej, det er jo vildt sjovt det her. Jeg tror altså, jeg vinder. Nå, det tror du alligevel. Jeg synes altid, at Ida vinder vores, min challenge. Det er måske en lille bitte smule bedre, Julia. Definitely not. Definitely. Definitely not. Oh my god, I can't do this. Do you require assistance? I require assistance. Meget gammel lignende med kring. Yes, så er det på med lufferne. 4 minutter. Oh no. 3. 2. Hvem vil jeg lige behøve? Hvad? 3, 2, 1, start! Okay, det er desværre, end jeg troede. Måske var det en dum challenge. Første chokolade. Anden chokolade. Tredje chokolade. Oh my god, jeg er så hurtig. Nye regler, det skal være rækkefølge. Hvor tre? Jeg har ikke nogen to. Jo, jeg har en to der. Men jeg måske ikke den sundeste challenge, det her. Hvor syv? Syv er der på syv! Oh my. Jeg tager den chokolade. Kan du se 10 hos dig? Wow, jeg er mæt nu. Ej, hvor er det svært. Jeg har vundet. Har du vundet? Det er løgn. Jeg er så meget kyldt, jeg har vundet. Jeg har ikke nogen lov. Jeg ved ikke, om det er en titel, man skal være stolt af, at man kan spise en lågekalender på under 4 minutter. Oh my god. Ej, det ved jeg, men så skal I ikke prøve hjemme med her. Fordi... Jeg føler lidt sådan, at vi har ødelagt julen i dig ved at gøre det her. Vi har taget sådan en forsker på glæderne. I am welding en guitar. Jeg bliver sådan noget tørn og vand. Jeg brækker mig lige med. Hold da. Aldrig har det været så hårdt at spise chokolade før, vel? Og drikke om til at spise chokolade resten af dagen. Mange meget vil sige resten af livet, men det kan ikke holde. Ja, det er det. Jeg håber, at I synes, at den her challenge video har været sjov. Og som jeg nu sagde i min hype video, så er der giveaways hver julevideo. Hver dag, der er julevideo. I dag der er der sådan, I kan vinde sådan en her lille goodie bag fra Benefit. Og hernede i, der er der sådan en browsings, som er sådan en lille brønbrynspuder. Derudover er der en eyebrow, instant brow, eyebrow pencil. Så er der en highbrow, som er sådan en highlighter til øjenbrynene. Du burde jo vide noget om de her produkter, du har været praktik der. Og så er der en gimme brow, som er sådan en gel ting, man sætter sin bryn med. So it's a bag. It's a bag of brows. Og den her æske, eller lille goodie bag, den kan I simpelthen vinde. Det er altså virkelig lækre. Det er nogle virkelig lækre produkter. Hvis I gerne vil vinde det her, så skal I bare smide et billede på Instagram af jeres lågekalender. Jeg formoder, de fleste af jer har sådan en her. Hvis I ikke har den, så tager I et billede af jer, der er ked af det, fordi I ikke har en. Alle jer, der har sådan en, I poster et billede på Instagram, og så hashtagger I det med jul med Julia. Og hashtag 2. december. Og så vælger jeg en vinder her inden for en uges tid, og kontakter jer over direct. Helt inden sådan en lille lækker sag der. Men det var sådan set det for den her video. Jeg håber, at I nød den. Husk, at I stadig kan sende mig post og pakker og alt det her. Adressen den er linket ned i beskrivelsesboksen. Eller ikke linket, den er bare skrevet. Yes. Men tusind tak, fordi I kiggede med på den her video. Jeg håber så meget, I har nydt den, og så må I have en mega glædelig jul. Vi ses. Lige om snart. I må have en mega mastercard. Like, hvis I godt kunne lide den. Subscribe, hvis I gerne vil se mere. Jeg begynder på en ny outro. Og så må I have en mega mastercard, og så ses vi i næste video. Hej!